Design handler ikke kun om form og æstetik. Design handler i lige så høj grad om eksempelvis service design, industrielt design, modedesign osv. Alle vores tankeprocesser omkring produkter har en idé i sig. Der er en grund til, at de er, som de er. Og fællesnævneren for den idé er egentlig det, vi kalder design. Design er et strategisk redskab for Novo Nordisk, fordi at vi bruger det til at distancere os fra vores konkurrenter, først og fremmest. Godt design er kendetegnet ved, at tingene hænger godt sammen, at kvaliteten bliver høj af produktet, at brugeren føler sig tryg ved at bruge det. Det er et godt design. Jeg tror, at dansk design rummer så mange muligheder for, at danske produkter kan blive anderledes. Ikke bare i form af styling og farve og sådan noget, men anderledes i form af, at de er mere gennemtænkte. Udover at designinvesteringer forbedrer virksomhedernes bruttoomsætning, eksportandel, bundlinje osv., ja, så har design også en positiv effekt på virksomhedernes image og branding. Design er en rigtig vigtig parameter for os, og design som historieformidler og designs evne til at koble sig på de historier, man gerne vil fortælle som brand. Men vi har rent faktisk fået dokumenteret, at vores omsætning er 70% større på grund af design. Eksporten for Lego er jo den helt centrale del af vores forretning. Vi eksporterer mere end 95% af vores samlede salg, og vi forsøger altid at lave produkter, som appellerer til vores eksportmarked. I stadig stigende grad er det utrolig vigtigt for Lego at lave brugerdrevet design, brugerdrevet innovation, hvor vi både får en helt ny type af indsigt i de børn, der skal lege med vores produkt, og i de forældre, der skal købe vores produkt. Det service design, vi har lavet, har skulle opfylde 4 formål. For det første, så har vi ønsket, at kunden skulle lære noget omkring finansiering. Vi har ønsket at inspirere kunderne. Vi har ønsket at give dem mulighed for at individualisere de produkter, som de kan få i banken. Og sidst, men ikke mindst, så har vi ønsket at give dem et lille smil på læben, når de går ud derfra. Det at være dansk, det er forbundet med nogle positive værdier. Vi har en lang historie, som vi rider på, og det kan vi kun takke vores forgangsfolk for. Og det gælder jo, kan man sige, alle dem fra 50'erne, specielt og 60'erne, inden for møbeldesign og design i hele taget, som virkelig har banet vejen for os, det her med at promote dansk design worldwide. Så det er jo virkelig noget, vi udnytter. Og hvem har så glæde af designinvesteringer? Jo, det har Danmark som nation i form af en øget konkurrencekraft. Det har virksomhederne i form af øget indtjening, og det har designvirksomhederne i form af øget beskæftigelse og ligeledes deraf afledt øget indtjening.